Hvad, ikke? Hej og velkommen til endnu en video her fra IKKEVLOGGEN! I dag der er det en af de ganske normale hverdage, hvor vi... Det er faktisk ikke en ganske normal hverdag nu at tænke over det. Det er jo påske! Det var meningen, der skulle komme et påskeæg frem lige der. Lige der. Men ja, hvem ved, hvad der popper op? Det er påske, ikke også? Det kan også være, der kommer... Subscribe! Det kan også være. Eller... Like! Hvad? Så skal jeg altså også lige have et værstatus her. Gråt vejr overhovedet ikke harmonisk. Gråt vejr, gråt kedeligt. Gråt vejr. Kan I se derudover? Gråt. Okay, det skal lige siges. Den her vlog, den er optaget over 2 dage. Bare lige, så I ved det. Bare hop lidt naturligt rundt heroppe. Hop lidt naturligt rundt heroppe. Okay, det her det er en meget, meget, meget mærkelig vinkel. Men altså, det er den bedste vinkel, jeg kan lave på løbehjul, uden at vente. Nå, jeg vil lige give en aftenstatus her. Prøv at se der. I forhold til i morges, ikke også? Bum, ja, solen står direkte på. Øj, den er skarp. Jeg tager lige solbrillerne på her. Prøv at se der. Bum, ja. Så nu er det harmonisk. Harmoni. Faktisk virkelig, virkelig godt med. Så står jeg lige her og vlogger. Nå. Men ved I hvad? Jeg tror sgu også, jeg vil til at takke af for den her video. Det har været en fornøjelse at have jer med. Og så ses vi bare i næste video. Like, subscribe. Men sagde jeg lige det der i forkert rækkefølge. Det tager jeg lige om igen. Like, subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej hej!